vokset op på Dirch Passer, mand? Er det fordi jeg var for ung til den pive, eller fordi jeg var gammel nok til at blive i liv? Er det fordi at mor og far de blev som hund og kat, eller fordi det var all that du fandt det? Er det fordi at jeg var født nogen af 18, men troede jeg lige over at det var fredag den 30? Prøv at stige ind i de ting jeg ser, men det er som om at klukkerne er smurt i ler, og en af de skygger der synes at få mere. En forventning om at jeg skal kunne levere, og maven drejer rundt, svulmer op og vold trykker min ryg. En sur smag der fylder min hals som en besk bryg. Munden snapper til, tårer presser på en udpint eng, hvor gamle øgræsser på. Samler klistermærker, lytter til rap og spiser koldskål. Pjekker fra skole, knækker mit hoved med spørgsmål. Det bedste presser sig på, de siger jo man skal blive til noget. Mit liv er toget, så jeg famler i blind, men jeg har en pose held og heldigvis ramler jeg ind i to bandoleros, der forstår hvor jeg kommer fra. Så vi starter toget, sætter flowet i gang, og nu er vi kommet så langt og går en vej frem. Går med dagdrøm om at kunne slippe dit greb. Følelsen lader min håndvold knippe din flag. I dag fortæller mig jeg ikke kan vinde mit tab. Ønsket om at alt er simpelt som at binde et ræb. Når fundamentet det vælger en ny vej, fucker lortet op for folk som mig, og kaster livet ud på spor uden blok. Jeg burde skrige kor, men ordene slipper op. Er det fordi den her verden er sindssyg? Vi føder os selv ihjel og bliver skinsyge. Over tankers køren rundt i en spiral, hvor gamle ting kommer igen med nyt pral. Skal have den hyt, skal have den dyt, skal have en af mine unger med i X-Factor. Så pyt med, at herre og fru Jensen de kan lytte med, når mine børn lyder som de ikke har noget at flytte med. Pyt med. Ikke alle børn er født til det store brag, selvom verden ligner dommedagen af. Har du en chance for at leve op i dag? Det er ikke som du troede, så er det der tilbage. Ikke alle børn er født til det store brag,